Ja, velkommen til endnu en unboxing her fra JerWeb.dk. Ja, det er været et stykke tid siden, vi har haft vores sidste unboxing. Men i dag, der skal vi pakke en camcorder op, et professionelt videokamera. Det er cirka en 10 år gammel. Det er en Canon Legiva HFG30. Jeg har købt brugt på nettet. Jeg har givet ret meget for den. Der er selvfølgelig ikke det tilbehør med til sådan brugt en, som hvis man køber en ny en kasse. Men en ny G70 med 4K og det hele, den ligger jo omkring de der 8-9.000. Ej, ja, den her faldt i år, og jeg synes, det var faktisk en rigtig god idé. Så lad os komme i gang med unboxningen og se, hvad der sker. Ja, i dag der optager jeg på min mobiltelefon, fordi jeg tænkte, ja, jeg skiftes lidt. Nu får jeg jo et professionelt kamera, jeg kan optage med også. Og jeg har også et kamera liggende inde i skabet, som jeg egentlig tager et skab med. Hold op batteri, så. Så godt, men da, det er en anden side. Det er en anden historie. Så vi åbner lige af her. Og den. Og så er lige en åbning her. Den har han pakket godt ind, den her. Og vi skal lige prøve at se, om vi kan få den her. Den sidder lidt stram, den her. Sådan. Sådan der. Så kom den. Og lige igen her. Hvad har vi her? En USB-lader. En USB-lader. En USB-lader mere. Så har vi noget her. Jeg tror, det er sandelig af nogle batterier. Hvis vi lige kan få dem op, vi får lige et klip her. Sådan her. Jeg har sandelig fået tre batterier med. I forskellige størrelser. Det må jeg nok sige. Tre batterier. Det må jeg nok sige. Det var sgu. Det var sjovt. Og her i der er der. Det er der noget der i. Kassen stiller vi lige væk. Det er den der, det drejer sig om. Den er sandepakket godt ind, den her. Lad os se her, om vi lige kan. Det bliver nok lidt svært at få op, men jeg prøver lige at se her. Så har vi sådan en camcorder. Ja, jeg skal lige have den her kasse af vejen. Så har jeg en camcorder her. Med skærm her. Linse her.
Og til to... til to SD-kort. Den er faktisk ret fed, den her. Hvis vi lige kigger på den. Ja. Den er en fed kamera. Men der er nok ikke strøm på. Jeg vil lige prøve at sætte batteri på. Der var sgu strøm på. Hold da kæft, mand. 203 minutter, det var da helt vildt. Hvad skal den stå på? Hej mor. Så nu ser ud med med skærm her. Den ser da ikke helt tås ud. Arne kæven. Hvad så fede kamera? Det skal jeg have leget med. Jeg skal lige nu ud af, hvordan man slukker igen. Det gør man vist. Her. Nu skal vi lige have lukket for den her. Men sådan ser det ud. Mit Canon kamera. Rigtig sej kamera. Så det var det. Det var lige det, jeg viste jer i dag, og jeg har lidt nyt legetøj. Okay, jeg siger tak, fordi I kiggede med. Vi ses en anden dag. Hej hej.